I slutningen af 1800-tallet var arbejdsmarkedet præget af strejker og lockouts. Det kulminerede med storlockouten i 1899. Året før havde forbundene slået sig sammen i de samvirkende fagforbund, og dem ville arbejdsgiverne en gang for alle sætte på plads. De udvidede en jysk snedkerstrejke til en landsdækkende lockout. 30.000 arbejdere blev sat på gaden. Det var mere end halvdelen af de samvirkende fagforbundsmedlemmer. Arbejdsgivernes formand, Niels Andersen, meddelte de samvirkende, at enhver forhandling var håbløs. Lockouten lammede de store byer, og borgerlige kredse forsøgte at male. Men i stedet for at indgå forlig, så smed arbejdsgiverne yderligere 10.000 mand på gaden. Forbundene kunne kun betale en lille understøttelse, og nøden begyndte at brede sig blandt arbejderne. Modstanden mod hungerkrigen, som lockouten blev kaldt, rakte langt ind i borgerlige kredse. Der blev således stiftet en komité for indsamling til de udelukkede arbejdere. Den lavede mad til koner og børn. Der blev oprettet beklædningsstuer, hvor arbejderne kunne hente tøj, og mange landmænd tog børn fra byerne på ferieophold. Begge parter hentede hjælp i udlandet. Arbejdsgiverne sikrede sig, at de, der forsøgte at få arbejde i Tyskland, også blev udelukket der. Og på arbejdersiden strømmede indsamlede bidrag ind. Der kom 195.000 kroner fra Tyskland. En enorm sum i en tid, hvor vellønnede arbejdere tjente 1.000 kroner om året. Mindre beløb kom fra England, USA og Norge. Ja, selv fra Afrika kom der 1.400 kroner. Endelig, efter 4 måneder, indgik parterne septemberforliget, der senere blev kaldt arbejdsmarkedets grundlov. Arbejdsgiverne anerkendte arbejdernes ret til at organisere sig, mens arbejdersiden accepterede arbejdsgivernes ret til at lede og fordele arbejdet. Der blev også aftalt en række fagretslige regler, som stort set stadigvæk gælder. Uenigheder skulle fremover løses ved forhandlinger eller voldgift, og spontane strejker mod arbejdsgivere med overenskomst kunne straffes med bod til de strejkendes fagforbund. Arbejdsmændenes formand, Lyngsi, var ikke begejstret. På forbundets kongres kaldte han forliget en lap papir, som ikke havde den værd, der var spildt på det. Han mente, at der kunne være opnået mere ved at kæmpe videre. Til gengæld roste han arbejderne for den ro og værdighed, man havde gennemført konflikten med, og sagde, at de stræd for brødet, mens andre stræd for magten.